Okay. Vi laver ens video i dag. Det er en lidt fræk video. Jeg sidder her sammen med Nikolaj og Noah. De kommer med i videoen i dag. Sig hej, drenge. Hallo. Vi spiller et frækt spil. Det hedder... sådan noget, hvor man skal gribe nogle øl, og så får de mindre tøj af. Jeg føler også, vi skal tage en her. Okay. Det handler bare om, at man skal gribe ølene. Vi er fri. Kom på. Nej, vi skal lave en video. Og vi griber lige ølene her. Okay, og jo mere øl man griber, jo mere tøj slipper de af med. Det går sgu da godt, mand. Hold kæft, det går godt. Hvornår smider han noget? Ja, det undrer mig også over. Shit. Så fik vi sgu lige noget det der. Nej, det var jo ikke min skyld. Okay. Ja, det går fint nok indtil videre. Shit. Så gør den der, ikke? Du har bare den. Jeg redder den. Shit. Fuck, vi er fri, vi skal se det her. Det er godt grebet. Jeg gør det for jer, fans. Jeg bliver ved. Det er jeres skyld. Prøv at se, hvor glad hun er nu også. Connor! Nej. For satan, vi må prøve igen. Okay, sidste spiller så prøver vi med en ny dame. Det kan være, hun er lidt mere på. Ny dag hver ny dag. Ny dame hver ny dame. Okay. Vi har gang i noget her. Hende her, hun smider tøjet for øllen. Oha. Hvad hun er mere på, end du er. Ja. Hvad skal jeg gøre? Det gik hurtigt. Men du har sikkert tid på at smide sokkerne. Så skal man også bare smykkerne af eller sådan noget. Jeg skal lige lave den her video bare. Så, nu griber vi sgu. Så mangler vi sgu. Jeg tror snart, hun smider det. Ja, det er min nødsmål. Tak. Jeg har mistet liv. Ikke for sart. Må du også snart smide de... Connor, du er nødt til at redde den her, Connor. Du er nødt til at være hurtig. Jeg er nødt til at slukke den først. Jeg var nødt til det. Okay, det var... Nej! Connor! Nej! Min dame. Hun vil have mere for dig, Connor. Hun vil have mere for mig. Nå. Det bliver... jeg ved sgu ikke. Prøv den sidste, Connor. Vi prøver en sidste gang. Men sidste dame? Ja, det var hun er mere hoe. Det gør hun er måske en hoe. Hun ligner ikke en, men... Ja, hallo der. Okay. Nu gælder det lige om at gribe de sidste her. Fuck, det går langsomt. Den trigger den er... Okay, indtil videre går det godt. Vi griber flaskerne, men hun er ikke smidt noget endnu. Jeg forventer lidt mere fra hende her. Vi kan også flaske. Ej, jeg kan bare lige hente den anden. Hun det kan gøre så lidt. Ja, hende her, hun er lidt langsom. Hun skal være lidt mere... jeg griber også meget godt den runde. Der Oj. Connor, har du hacket spil eller sådan noget? Okay, jeg har ikke brugt hacks der. Så. Ej, fuck, hun er langsom jo. Ja, nu hun river bare ned i trøjen. Ja. Det kan også smider mega meget på den. Du kan også bare gå ind på Pornhub. Ja. Det gik hurtigt. Ja. Nu må jeg alle de liderlige drenge også sige, at han slapper derude, altså. Vi er nået længere end de sidste 2 gange. Jeg tror sgu... Nej, seriøst. Man laver jo ikke noget, altså. Nå. Damer og herrer, nu kan jeg heller ikke filme mere til jer. Nu bliver det altså lidt for frækt. Nå, vi ses senere. Hej. Fresh.